Der er ingen tvivl om, at for os, så er det jo meget lettere det her, fordi det bliver styret op fra kædekontoret. Så det er jo super fin løsning. Det er tv-skærme, som er meget intuitive, hvor vi får de kampagner, aktuelle kampagner, som vi har på alle enheder, får vi op. De er i hvert fald med til at reducere rigtig mange forskellige ting. Her blandt andet, at man skal skifte i det gamle traditionelle. Jeg har kendt til Effection igennem de 7 år, jeg faktisk har været her hos Apoteket, hvor vi startede ud med samarbejde med vores in-store-skærme og er nu gået over til digitale skærme, som hænger ude i vinduet på apotekerne i dag. Det er jo blikfang. Det fanger jo en, når det er, man går forbi, og så kigger man på det. Det sker i hvert fald, at vi har kunder, der kommer ind og siger, der er noget, der kører. Jeg har lige set der på skærmen, I har et godt tilbud nu på et eller andet. Og så skal vi jo selv lige færdige nu, vi har et godt tilbud på, fordi de har set det på skærmen. En årsag til, at vi har det her gode samarbejde med dem, det er, at de har en rigtig god supportafdeling. Og det er noget, som vi rigtig godt kan lide, fordi hvis et fjernsyn går ned, der ikke er noget signal eller wifi eller hvad det nu kan være, så er det rart, at vi har en person, som kan sidde og holde øje med de her ting, og kan ringe til apoteket og sige, at vi kan se, at der ikke er noget signal. Du skal lige gøre sådan og sådan, og så bliver man guidet igennem på en rigtig god måde. Det er noget, vi sætter rigtig stor pris på, og det kan de. Folk kan få lige præcis det, som det er aktuelt. Og det aktuelle for eksempel er om vinteren, det er noget med forkølelse, og om sommeren, det er som nævnte med allergi eller med sol, som vi har fokus på. Det er en opfordring måske til alle de andre, som har ikke overvejet det endnu, men det er en god løsning, som det kan betale sig på længere sigt. Jeg er i hvert fald rigtig glad for det, og det tænker jeg, at der er flere i kæden, der er.